Hej, jeg hedder Mads, og jeg er vild med juice. Jeg har i løbet af de sidste 7 år arbejdet med juice og smoothies i større virksomheder, hvor vi laver workshops, vi laver kurser, foredrag. Så har jeg lavet et par bøger. Den ene hedder Higher Juice, og den anden hedder Higher Smoothies. Og jeg ved, det lyder lidt som som lidt nørdet måske, og jeg ved, det er en niche. Men det er altså det, jeg ved noget om, det er juice og smoothies. I min verden, så skal en saftpresse og en blender, de to ting, det skal være standardudstyr i hver køkken. Og grunden til, at det skal være standardudstyr, det er fordi, vi producerer flydende livskraft, som hverken bliver kogt, stegt eller forarbejdet. Og det, der rent faktisk sker, det er, at vi åbner op for en uhyre effektiv forsyningsvej til kroppen, så der er direkte udbring af vitaminer, mineraler, enzymer, klorofyl og en lang række andre næringsstoffer. Alle de her ting arbejder sig sammen om at toptune hele vores system, og ikke kun beskytte os mod hoste og forkølelse, men også mod en lang række meget mere alvorlige sygdomme. For mig virker det logisk, at vi som mennesker skal spise det, der hænger på træerne og kommer op af jorden. Og jeg tænker bare, jo flere måder, vi kan få de her ting på, så kan vi presse dem i vores saftpresse, vi kan blande dem i vores blender, vi kan putte vores rodfrugter i ovnen, vi kan dampe vores broccoli. Så jeg har sådan, jo flere måder, vi kan få de her ting på, jo bedre. Fordelen ved juice er så, at vi ikke begynder at koge og stege vores mad. Så det er faktisk raw food, vi får her. Noget af det, der fascinerer mig rigtig meget, er også, at al den livskraft, vi finder i vores grøntsager, den er biogenetisk. Og det betyder på mekanikersprog, at al den livskraft, vi finder i vores planter, er biogenetisk. Og det betyder faktisk, at den kan transmere dens livskraft over i vores celler, medmindre vi begynder at koge og stege vores mad. Jeg har sådan en god mekanikerfilosofi, der hedder, at hvis vi ønsker at leve, føle os i livet, have energi og overskud, jamen så skal vi spise noget levende mad. Hvis vi føler os døde, trætte, gamle og deprimerede, jamen så skal I bare spise noget mere død mad. Og her tænker jeg især på sådan noget som morgenmadsprodukter, som pif, paf, puff med mælk på. Ting, der er så langt væk fra deres naturlige stadie som overhovedet muligt. Så ja, jeg anbefaler altså at gå efter grøntsagerne. Grunden til at gøre det er, fordi vi finder mange flere vitaminer og mineraler i vores grøntsager. Og så ved jeg ikke med dig, men min udfordring er altså ikke at få banan, æble og appelsin i løbet af dagen. Jeg synes, det smager skide godt. Så de ting, jeg spiser jeg, og de ting, som jeg har en tendens til ikke at få spist, dem drikker jeg. Og det er jo sådan en som broccoli og rødbeder, som jeg aldrig vil stå og spise ned i motionscenteret. Det kan jeg godt få på med en banan. En anden grund til at gå efter grøntsagerne er, at de indeholder mange flere vitaminer og mineraler i forhold til frugt. Det er også sådan, at grøntsager indeholder omkring 5% sukker, hvor frugt ligger omkring 40% sukker. Så jeg anbefaler altså ikke at sætte sig ned og drikke et stort net med appelsiner for så at smække benene op på sofaen. Fordi får vi ikke brændt den her frugtsukker eller den her energi, som vi har indtaget, bliver den ikke brændt af, jamen så gemmer kroppen det til en anden god gang. En anden grund er, at vores grøntsager er meget basiske i forhold til syre-base-balancen, hvor frugt er en lille smule syredannende, så det er en rigtig fin måde at balancere sin indre pH-balance på. Når alt det er sagt omkring de her grøntsager, så vil jeg sige, at der er ikke nogen juice eller smoothie, der er sundt for os, hvis ikke vi gider at drikke dem. Så det vigtigste er selvfølgelig, at det smager godt. Og det anbefaler jeg altså i forholdet af 80% grøntsager og 20% frugt. Så jeg bruger de 20% frugt lige til at kamuflere smagen af de her grøntsager. Og har man i gang og skal i gang med at lave juice til sine børn, så vil jeg sige, at det er bedre at putte lidt ekstra frugt i til at starte med, så de får en rigtig god oplevelse. Så kan man ikke lide at spise sine grøntsager, så er der altså en mulighed for at drikke dem. Skål!